Et nyt band har set dagens lys. Det er et forholdsvis nyt band. Ja, ja, jeg laver det. Det er min øresnegl larmer. Bandet har eksisteret siden jul og spiller først på scenerne. Omkring juni har første job på Midt Fyns Festival den 6. juli. De er først pladeaktuelle om lidt tid, og her har de altså tv-debut i aften. I forgrunden der er det Nina Forsberg og den prisbelønnede Cecilie Nordby. De hedder One Two, og det nummer, vi skal høre, Billy Boy.
Mange tak skal I have. Det var et nummer, der hedder Billy Boy. Og det er et nummer fra vores nye LP. Det er en debut-LP. Og det næste nummer, vi spiller, det er også et nummer fra den LP, og det hedder Hvornår. Come on.